Og så her mod slutningen, der vil vi vende tilbage til værtshusmiljøet. Nemlig den her John Mogensen-forestilling. Unge mand. Ja. Har vi ikke ligesom fået værtshus nok for i aften? Herr Skiller, det er ikke deres tur. Det er utroligt, at dette program får lov at fortsætte. Jamen altså, det er ikke deres tur i øjeblikket. Min tur? Ja, nej. Jeg finder, at det aldrig har været min tur mere, end det er nu. Helt ærligt. Sæt dem lige så stille ned. Ja, jo, tak. Jeg føler trang til, i denne anledning, hvor der har været så meget snak om værtshus og alkohol. Og jeg vil da også gerne lige sige, at jeg finder det forkasteligt i et program som dette, som skulle være for hele familien, og man må forudsætte, at der kan sidde enkelte børn oppe ved skærmen endnu trods det sene tidspunkt. Men børn af dårlige forældre kan være udsat for den påvirkning, som dette program giver. Derfor føler jeg trang til nu at minde om Lord Baden-Powells ord. Lord Baden-Powell er jo kendt for sin spejderbevægelse og for sin store indsats i Boerkrigen. Han sagde noget i retningen af: jeg ser det ikke som min opgave at hjælpe unge mænd, som er endt i sølet, op deraf. Det er min opgave at forhindre, at andre ender der i. Lad os se på det. Jeg ved ikke, om jeg lige må låne en af skuespillerne, der står der. Nu den unge mand, som kommer her. Ja, vent lige om mod publikum, så det er sådan, ja. En hver kan se, hvad det er for en ung mand. Det er jo ikke ligefrem KU. Der kan vel dårligt blive en hjemmeværnsmand ud af ham. Så er det, man spørger sig selv. Er det umagen værd at forsøge at rette op på sådan en ung mand? Nej, det er det ikke. Tak skal du have. Tak for det. Det er det ikke. Lad mig få lov i tilknytning til dette at fortælle en lille historie, som jeg får drengene, når de bliver konfirmeret op gennem årene. En lille sandfærdig beretning fra Amerika, fra Ohio. En arbejder, som var forfalden til drik. Han havde fået for vane hver aften efter fyraften at gå med sine såkaldte kammerater på drikkehuset. En aften, hvor faren igen er på drikkehuset, så griber den ulykkelige moder til at sende det mindste af børnene, en lille pige ved navn Evelyn. Sender hende hen på drikkehuset for at hente faderen. Den lille pige går ind i det røgfyldte lokale, og al rå latter og liderlig tale forstummer. Da hendes lille barnehånd lister sig ind i hans bakkede næve, faderens. Hun ser op på ham og siger: far, kom med hjem. Mor har lavet hvidkålskrebinetter. Der blinkede tårer i alles øjne, da de to forlod lokalet. En ting, som jeg også har lyst til at sige: det kan lade sig gøre at more sig uden alkohol. Jeg har gjort det hele mit liv, og har haft et udpræget muntert liv, må jeg sige. Jeg vil gerne her have lov at give et lille eksempel på, hvad man kan foretage sig, frem for at sidde og hænge på drikkehuset, eller hvad man nu ellers skal finde på. Sigurd. Kom her, Sigurd. En lille leg, som jeg kan anbefale alle, der er modstandere af drik. Det er fuldt så morsomt som at sidde og drikke. Det hedder æbledans. Nu skal de se. Og det kan som sagt gøres uden spiritus og kvinder. Der kan de se, uden nogen form for stimuli, morer vi os sundt og ægte, blot med et æble. Men vi skal da ikke til, nej. Men vi kommer ikke udenom, at vi mennesker kan ende i situationer, havne i situationer, hvor vi bliver pånødet alkohol. Vi kan ende i selskab, hvor det er direkte uhøfligt
og siger nej tak. Hvad gør vi så? Lad os se på det. Må vi få bordet kørt ind, som vi har rettet an her med flasker? Ja. Lad os tage det første bud. Det er værdighed. Alkohol må lydes med værdighed og mådehold. Lad os tage eksemplet øl, for eksempel. Mange mennesker mener, at øl bør nydes direkte fra flasken og i munden. Lad os se på det. Jeg prøver at sige det. Hvordan ser det ud? Ser det godt ud? Nej. Plumpt og primitivt. Tak, Sigurd. Plumpt ser det ud. Glas skal der til. Altid glas. Sigurd til glas. Ja. Og som sagt, mådehold og værdighed. Skænk langsomt op, som om man har masser af tid. Som om intet haster. Sådan, ja. Man hilser på hinanden. Er der flere i lokalet, så hilser man rundt. Og så nyder man... Så nyder man i små slurke. Små slurke. Små slurke. Se på mig. Sigurd gjorde en fejl her. Jeg vil gerne lige vise Sigurd. Se på mig. Hvad gør jeg forkert nu, Sigurd? Se så. Slurken. Slurken, ja. Slurken, forstår du? Ja. Slurken, ja. For hurtigt. Jeg lige fra baller. Jeg baller det i mig. Nej, langsomt og små slurke. Små slurke. Ja, det er godt. Lad os prøve at se på et andet eksempel. Den stærke spiritus. Altså brændselsvinen. Glassen, Sigurd. Ja. Brændselsvinen, som jo ofte bliver sendt rundt ved bordet. Hvad gør man? Man skænker op. Til kanten. Kun til kanten. Til kanten. Og der kan man så se plebejeren. Plebejeren vil altid... Sigurd. Plebejeren vil altid gribe om glasset heroppe. Nej. Man tager om den tynde stilk, som var det en kostelig perle. Sådan, ja. Og så igen. Små slurke. Han hilser, uden at spille. Ikke ryste. Og så. Sådan. Vi prøver at tage det en gang til langsomt. Så kan de rigtig se. Så kan de... Ja, et glas til Havgård. Et glas til Havgård. Altså, Glas til Havgård. det er et pænt program, det her. Ja, Og så langsomt og i små slukke. Og sæt jer ned på plads igen. Plads? Jamen, vi er ikke færdige nu. Jo, det er I. Altså, I skal ned på plads igen. På den måde, så kan I få lov at fortsætte med jeres svineri og jeres uartige vise. Ja. Vi tager bordet med ind, Sigurd. Ja, tak for den gang.